Goddag og velkommen til min hjemmeside magitidene.dk. Hvis jeg siger, hvad er det flagmus der i baggrunden? Det er min Batcave. Det er flagmus, siger nogen. Jeg har forstået det ikke. Det kan også være, det er et trick, jeg kan som vampyr. Men lad os bare sige, at det her er en video, vejen til magitidene.dk. Så bare sige, hvad handler den om? Den handler om vampyrer. Det kunne være, at vi lige kunne få den frem nu her. Og jeg må se, sådan ser den ud der. Og det er magitidene.dk der. Og så er billedet af mig. Og så er den der. Så nu er det video 2, video 1, video 2, og nu kommer der video 3, den er ved at lave nu. Så. Sådan her ser den ud. Det er jo lige så ændret på, at vi lige op og sige toppen af den. Vi tager den her. Sådan der. Det bliver lige så. Magitidene.dk, vampyrnyheder. Klik her, man bedre sige den her HTTPS. Det er fordi det her heroppe, når han så går en fejl, så er der ikke en kode på det, så er der hængelås på der. Så nu det siger, så er der ikke HTTPS, så nu ser jeg. Så man lige klikke på den, og klikke på bedre hjemmeside HTTPS. Så er måske nogle, det var til slet der. Bare se forbindelsen her. Der stod HTTPS, så det har han lige opdaget noget før. Det kan være, hvis der ikke er der, så det er bedre lige få hængelåsen derop. Sådan. Men sådan her min hjemmeside, vil jeg lige prøve at skrive op, og så vil jeg lige prøve at gennemgå den. Nu skal jeg lige over til den. Ja, der kommer den. Prøv det sådan her. Jeg skal se, om jeg skal mig selv i baggrunden her. Sådan der. Skal vi lave siden. Der er klik der, sådan der, gå derop. Så er der goddag, eller god eftermiddag, vampyr, jeg skal klokken er, så siger en kold i Thyn, der hvor jeg befinder mig. Hvad klokken er, og så er engelsk onsdag, og 25.10.23. Så. Skal vi også gå ned, som siger, man får lyst til at vide, Så er vampyr, siger ja, det tror jeg helt klart. Så siger den, 89 tror jeg vampyren, 11% tror jeg ikke. Det kan være, at man selv har stemt temmelig mange gange, det ved jeg ikke, men jeg har bestemt mening engang. Så, anyway. Så er der vampyr spotter, som siger, farlig, motherfucker. Og en kendt trøje der på, jeg har også sagt, at man tror, at man til at prøve at gå i sådan en trøje for at skabe lidt kontinuitet. Så vampyr kan have blod for VTA, så har vi VTA'en er lavet animate med billede med sort og hvid pæn ud fra og tilbage, så der er en animation der, VTA for blod, vampyr, der er den her, 1'eren, 9. 2023, så har vi 2'eren, 2023, 2023, 25. 10. 2023, så den kunne den til at lægge under 3 dage senere. Så der tænker vi, kende sig for et billede her selv ind. Så var han og siger, på en af der træffer en pyrklæden, der er noget. Og her ser vi så en Nosferatu. Så han lige ser styrt i ansigtet, han har også med fingrene der, sådan lige, så jeg siger, jeg har flotte fingre, jeg er ikke Nosferatu bare ordentligt. Så man må bide, men lad os måske have 240, hvor man kan bide som ny vampyr. Jeg ved ikke, om det gælder alle vampyrer, eller Ventura, eller shit, men det er der, han fortæller mig i hvert fald. Så nogle bad babies, den er måske nok en anachronisme, fordi det er Star Wars, vampyr med Star Wars, jeg laver, men så jeg har jo sådan en bøger i der. Jeg kan simpelthen se sin bad baby som den her, det er sådan lidt mere magisk. Så så jeg har fået en billede her, The Shard London, for at lige kigge det business minded der. Så har jeg The Parliament i Big Ben, England for at købe det business minded med vampyrer, Så har jeg billeder af mig selv, der man ser med flot blå øjne, og tænker bare, wow, er det House of Cheetahs, eller er det vampyrhjemmeside der? Og jeg siger, det kan også være House of Cheetahs. Det kan være, at jeg laver en spin-off, og kalder det House of Cheetahs også. Men det vil ikke ændre, at jeg sagde vampyrer. Om det. Den vampyrfigurgen, der selvfølgelig var. Så måske så du, at de er rigtig smukke, og der var lidt der, men den sagde, endnu så går noget. Jeg lavede ved at arbejde, og så ingen, hvis jeg smadrede det, så arbejde jeg. Men så skulle jeg sige, så fordi jeg prøver at arbejde mig selv og forbedre mig, og så bliver der nogen, der har fundet over, og der ødelægger det, så går man med. Det var en pyrspot, så det er meget service der. Og så har han
Halloween shit der, så er der det var en sygeplejerske, hvor det var kortet syg for sygeplejerske, hvor der sådan er den lavet på hjemmesiden, og så kommer jeg der, så der. Så sådan ser den ud. Så der har de magitidene.dk. Roger over